Hvis man er syg og sengeliggende, eller måske bare ældre og sover lidt længe, men når man når op i alderen, så er det jo svært at komme ud af sengen, og der kan også være andre årsager. Bækkenløsning, hørte jeg, du sagde, ja. Og den slags ting. Der har du et middel imod, er det ikke rigtigt, Steffen? Det er korrekt, ja. Vi har i Mastercare udviklet en mini-udgave af vores mastertønder, ja. Som egentlig består af et underlag, som er velurbelagt, så man kan folde ud og lægge på i midten af sengen. Ja. Med et glidestof på overfladen her og en antiskridskant herude. Så har vi en overflade, som består af en jerseystof, som man lægger på sådan. Nu har man 2 glatte flader på hinanden. Man kan øve hertil, og så kan man ikke glide længere. Nej. Det vil sige, at jeg kan nu montere, eller placere, hedder det, mig på stykket her nu, folde det her ind over mig nu, og så kan jeg dreje ind i sengen. Og jeg har nu fri bevægelighed fra side til side. Og når jeg nu kommer op og sidder om morgenen her, kan jeg folde Travelmasteren ind over her, og så drejer jeg ud og sidde på sengekanten, komme frem, og jeg kan ikke glide ud. Og du kan ikke ryge på gulvet? Nej. Har jeg så lidt behov for hjælp af min eventuelle hustru eller ægtefælle, der lige kan tage fat her og kan rejse mig og få mig op den vej. Det er sagen. Og den er meget enkel og lille og fylder ingenting i kufferten, så den er nem at tage med på udenlandsrejser, og fylder jo stort set ikke mere end et badehåndklæde. Nej, det er rigtigt. Den får så også i en udgave, hvor det er sådan, den er til inkontinent brugere. Så er uheldet ude, så bliver det opsamlet på den her udgave, og så er den bare lige til at smide til vask. Det er jo rart, hvis man bor på et hotel. Hvis man bor på et hotel? Ja, nemlig bestemt. Ja. Vi møder mange gange, når vi kommer ud på hotellerne, at det er nogle bløde madrasser, som gør, at når man skal dreje rundt, så opstår der en kæmpe friktion på bagdelen. Ja. Så nu gør vi det meget nemmere for dem med nye hofter. Piger, der går et døje med en gammel bækkenløsning. Ja. Eller ham, der er lidt tung bag til og gerne vil lige have en hånd, når han skal dreje ud på sengekanten. Selvfølgelig. Så vi føler, at problemet er løst der. Jamen det kan jeg da kun give dig ret i. Det ser nemt og enkelt ud. Og hvor får I så tingene lavet hen? Er det sådan en kineser, eller? Nej, det er rent dansk. Det er dansk? Vi har en virksomhed i Malling ved Aarhus, hvor vi har vores egen syerske og vores egen udviklingsafdeling, hvor vi kører kurser, og hvor vi producerer alle de hjælpemidler, som I kan se her på standen, som er til forflytninger til private og til offentlig brug. Så skal vi lige vide, hvordan får vi fat i det, hvis vi sidder her og ser på. Hvis du lige kigger på underteksterne her, så kan du se vores hjemmesideadresse, og der kommer også efterfølgende et telefonnummer. Man er meget velkommen til at kontakte os. Sådan skal det være. Men jeg ved, du har noget andet, du gerne vil vise. Det har jeg faktisk, ja. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at vise jer, hvordan at vi eventuelt lægger et sejl på en bruger i en kørestol. Yes. Vi har udviklet en slingvest, som I kan se, Pia står med her, som bliver monteret på vores ryg på sejlet. Det gør, at det nedsætter friktion, når vi nu placerer sejlet ned bag ved brugerens ryg. Om du kan se, hvis Pia prøver at lægge sejlet på nu her, så kan hun faktisk skubbe sejlet ned, og nu kan jeg vælge at give hende en hånd, som vi er 2. Yes. Tager fat ind her, sætter fingrene ind her nu, og så kan vi køre sejlet ned bag ved hendes ryg. Sådan, og nu er sejlet sat på plads på ryggen. Det er jo vigtigt med et sejl, at det bliver placeret meget, meget korrekt. Ja, det kan jeg tænke mig. Pia tager nu en slingsok, som vi har udviklet, som skal påmonteres. Benstroppen her. Vi starter med at montere den på under vores brugers lår. Yes. Vores sejl nu skal igennem om lidt. Pia placerer nu stroppen ind, og jeg kan tage fat i den anden ende, og så kan jeg ganske enkelt trække med meget, meget let her. Træk sejlet ind på plads. Ja. Så man kan se, at sejlet kommer frem her nu her. Den holder imod. Sådan. Ja. Den bliver under liftningen på. Og det vil sige, at når nu liften går ind og trækker i sejlet her, og skulle der opstå en eller anden friktion her nu, så bliver friktion inde i posen herinde. Så det vil sige, at det er meget, meget enkelt at putte på. Der er ingen friktion på kroppen, når vi løfter. Og skal vi afmontere, holder jeg bare ganske enkelt fat her i den ene ende, og Pia trækker bare sejlet ud. Og vi kan trække den ud i knæen og væk med den. Ja. Et af de store problemer er også, når vi fjerner sejl ved brugere bag ved ryggen. Når vi nu trækker sejlet op, så trækker vi blusen med op bag på folk. Ja. Her kan Pia gå ind og stille og roligt løfte sejlet op i det tomrum, der nu opstår heroppe bagved. Og nu kan hun rent faktisk stille og roligt trække sejlet
igennem. Sådan, og sejlet er nu væk. Nu kan vi gå ind i vores glidepude og trække glidepuden stille og roligt op, uden der opstår friktion på ryggen, og blusen bliver på plads. Ja. Det er enkelt. Ja, det må det er så meget enkelt. Du mærkede ikke ret meget til det? Nej, ikke rigtigt. Det kørte bare rundt omkring dig. Ja. Men der kan man se. Ja. Sådan skal det være. Du ligner sådan en helt tryllekunstner. Altså, man står og siger, hvordan bærer det sig ad? Det var svært, så det kom igen. Det er jo vores arbejde med at gøre forflytninger nemme. Men det skal folk jo lære sig. Ja, det skal de, ja. Men det kan vi også, og det gør vi også. Og vi har jo også kurser, hvor folk kan komme og melde sig til. Vi har ca. 320 forskellige forflytningsprodukter i Mastercare, hvor vi afholder kurser, og man kan komme og lære og blive lært op i det hele. Og så skal jeg lige spørge, sådan nogle kurser og den slags ting, er det også noget, vi kan se på hjemmesiden hernede? Det kan man også, ja. Mange af vores produkter er stort set filmet i dag, som du kan se. Vi har DVD-film, vi udleverer her, og vi kører gratis kurser, hvor det er så, man kører ud, og vi kommer faktisk 2 lærere på, og kommer og underviser i det. Så det der med at implementere sådan noget her på en afdeling, eller på et plejehjem, sygehus, eller ved den enkelte bruger, vi kommer ud, og det koster ingenting. Nej. Og det er nemt. Og det er nemt, ja. Det kan man se. Der er ikke sådan nogen, der siger, det finder jeg aldrig ud af. Nej. Det har du aldrig oplevet. Nej. Nogle gange har det været behov for at komme en ekstra gang. Men ellers så det er jo learning by doing, det her. Ja, det er klart. Så der kommer vi altid til det, hvordan var det nu, det var. Ja. Men der følger en brugervejledning med, enten på skrift, eller med foto, eller med en DVD-film. Sådan. Jamen, så tror jeg, at vi har fået det hele med, som jeg kunne tænke mig, at det var det, du ville fortælle os. Det var det, vi havde lige i øjeblikket her. Ja. Vi snakkes ved. Det gør vi, ja. En anden dag. Det er helt i orden. rigtig godt. Jo, tak skal du have. Og lige dig med. Hvad var du hed? Amalie. Amalie. Ha' det rigtig godt. Tak.